Hvis du føler dig fastlåst eller umotiveret, så skal du høre disse 5 stærke citater, for nogle gange kan et par ord tænde et helt nyt perspektiv. Lad os dykke direkte ned i det. Citat nummer 1. Hvad enten du tror, du kan, eller du tror, du ikke kan, så får du ret. Henry Ford ramte hovedet på sømmet. Dine overbevisninger former din virkelighed. Hvis du starter med at tro på dig selv, er du allerede halvvejs. Citat: Du behøver ikke at være fantastisk for at starte, men du skal starte for at blive fantastisk. Det er fra Zig Ziglar. Det er en påmindelse om, at handling altid slår perfektion. Vent ikke på det perfekte øjeblik. Tag bare det første skridt. Nummer 3. Succes er ikke endelig. Fiasko er ikke fatal. Det er modet til at fortsætte, der tæller. Winston Churchill minder os om, at både sejre og tilbageslag bare er en del af rejsen. Det vigtigste er ikke at give op. Citat 4. Lykke er ikke noget færdigt. Det kommer fra dine egne handlinger. Dalai Lama lærer os, at vi skaber vores egen lykke, et valg ad gangen. Og endelig nummer 5. Den eneste måde at udføre fantastisk arbejde på, er at elske det, du laver. Steve Jobs vidste, at passion driver fremskridt. Find det, der begejstrer dig, og læn dig ind i det. Så, hvilket citat ramte dig mest? Skriv din favorit i kommentarerne, og husk, nogle gange kan blot et par ord tænde en helt ny tankegang. Tak fordi du så med, og bliv ved med at inspirere dig selv hver dag.